Ej, vi går lige videre i programmet her. Nu skal der ikke være pjat det hele. Vi går lov til at spille et af numrene fra filmen, et nummer, som hedder Askepot. Skønt håret krøller helt perfekt på både knold og tost. En tårer i smilehullet, som ingen andre ser. For hvem vil se på en, som ikke vil? Stakkels Askepot, der er noget din mor. Glem hvad giv dig, som vi andre har. Det er en lille og krokodille, en modet grønmanin, som sidder lige der, hvor hjertet banker. Den kan få sin Lars og Lille, er dyr at krybe. Toaletten tænker Askepot. Lad Trine tage den ene sko, så får jeg nok et slot. Og prinsen finder skoen, men synes hun mangler noget. Så derfor giver han hende dette råd. Du drømmer om et eventyr, men eventyret handler om et dyr. Og det er en lille og krokodille, en modet grønmanin, som sidder lige der, hvor hjertet banker. Den kan få sin Lars og Lille. Så skulle de gå med tusind lapper på.